Halløjsa, så idioten har kraftedeme igen. Nemlig ja, så er han igen. Det kan vi ikke komme udenom, fordi at det er blevet tid til en rigtig god en af de rigtig store her. En unboxing. Og hvis nu skulle være i tvivl om, hvad det var, jeg sagde. En unboxing. Hvis ikke de hørte det, så er det en unboxing. Nemlig ja, en kæmpe stor pakke fra østover. Fra det østlige Fynsland. Ja. Der er så noget fint gaffatape her, så rykker vi det lidt i det. Sådan der. Hvor sagde den der. Sådan, så rykker vi lidt i den. Så. Og lidt den der. Og hvad har vi så her? Wow. Der har vi så en spidshat. Sådan en her. Så ligner sådan en visart. Nej, mangler lige tryllepinden her. Ferie. Hvad fanden var det? Simsalabim! Hokus pokus. Puff. Sådan en troldehat her. I orange og sort. Nemlig så. Så. Og vi har også sådan en leopard cowboy-hat her. Den kan noget. Så er han rigtig ude i brillernæsen her. Det er så ikke Livingstone, det er Slacker himself med en leopard-hat. Og der har vi så også hvad er det? Det er tryllepinden, den der simsalabim! Lukas ser meget interesseret ud på den her. Ja, den kunne han sikkert ret godt tænke sig at lege lidt med. Helt sikkert. Og har vi ellers sådan. Har en fodboldhat. Fyldt med fodbold op i toppen der. Yeah! Så med bolde i hatten, ja. Rigtig flot en. Og har vi også rigtig flot en der. Flot kasket, hvor står Chris Cat på. Og hendes geniale merchandise. Den tager jeg på ved min næste stream på Slacker from DK eller Slacker DJ på Twitch. Rigtig flot en. Hun kan rigtig mange ting med grafik og alt det der. Så det kan man købe ind på hendes webshop der. Og så synes jeg, hvis I at I alle sammen skulle gå ind og give hende følge ind på twitch.tv/Chriscat. Så det er sgu rigtig flot kasket der. Tusind tak for det. Og hvad har vi ellers her i af sjove sager? Vi har også en Chriscat-kop. Sådan en her. Den kan man sikkert også godt drikke cola af. Så det gør vi så på stream. Det kan vi også få for. Nu skal jeg huske at holde den rigtigt. Det kan vi også få ind på hendes webshop. Hvor der så også er et billede af hendes herlige katte. Simpelthen. Det kan noget. Det kan virkelig noget, det der. Det er toppen. Nu skal jeg stille den et sted, hvor jeg ikke risikerer at rave den på gulvet. Så det ville være temmelig skidt. Så skal jeg. Har vi ellers andet sådan? Jo, vi har sådan en. Se, Luca. Se, Luca, der er også legetøj til dig. Ja. Der er også legetøj til dig, Luca. Den ser så interesseret ud, at gøre sådan her. Rasle, siger den. Hvad kan du lege med det, Luca? Så går den indre killing op i dig, hva'? Må vi se,
Om den rykker sig på gulvet der i løbet af natten. Kunne godt være, at den vil lege lidt med musen. Nu når det ikke kan få lov. Hvad er dog dette? Må det ikke også det er sådan noget legetøj til lille Luca? Ligesom lille Luca da. Du ser så interesseret ud, bare fordi det rangler lidt. Ha? Jo. Jeg er sikker på, at Luca gerne vil lege med det. Nu skal jeg lige være sikker på, at det ikke er mere sådan specielle ting. Altså arver. Men der er CD'er. Det er der. Der er blandt andet CD med Michael Falch, og der er blandt andet Sommer på vej er med i den. Nu skal jeg lige stille ting sådan, så jeg kan stille CD'erne op. Fordi jeg tænker mig at gennemgå dem. Altså ikke med noget seriøst sådan, hvad der er numre på. Måske nogle kendte numre. Gak i gågaden og Sommer på vej og hvad det ellers er på hans debutalbum, da han gik solo fra Malurt af. Og så har vi så Westlife. En album med Westlife. Og Hits of the 60's. Der var der også nogle virkelig gode numre fra. Det var for den gang, der musik virkelig var et håndværk. Det var det. Det var før al teknikken var kommet ind i musikstudierne. Så det var engang, altså dengang havde man virkelig orkester inde i optagelsestudierne dengang. Det havde man virkelig. Spice Girls fra deres første Spice Girls album, nok det største, de har lavet. Shania Twain. Kunstneren, der mestrede både countrymusikken og poppen på samme tid, stort set. Hun mestrede begge dele til bravur i Shania Twain. Virkelig en stor stjerne, hvis man spørger mig. Og så en CD, der er sådan 20 hits fra 80'erne i. Og Laban-album. Der er masser af CD'er i den her kasse, så jeg tror ikke lige, at jeg går dem alle sammen igennem, for så bare nok flere timer, så bliver det nok lidt uoverskueligt, men det var altså lige sådan en her i også, den var jeg ved at overse. Lidt af godbidder til Luca, og nu begyndte Luca virkelig at se interesseret ud herovre af. Hold op, hvad var han gør øjne. Hej Luca. Ja, det er mad til dig. Nemlig ja, Luca. Så sådan lidt foder her også. Jeg har aldrig set Luca se så interesseret ud på en unboxing. Det er virkelig noget, der interesserer ham. Det er det 100%. Ja. Simpelthen. Det er helt vildt. Han sidder og kigger på ham med store øjne. Der er ikke også sådan. Lille Luca da. Hvad har vi ellers her af sjove ting at sige? Absolute Music nummer 7. Sweethearts. Lad hele verden danse. Det kunne være fornøjeligt, hvis man nøjes med at danse og ikke alt det krig. Det gider vi faktisk ikke. Smokey Collection. Den har for øvrigt haft en gang. Joyride med Roxette. Ja, der er rigtig mange gode CD'er her i. Det er noget, der kommer rigtig godt til glæde, når man kommer ind på min Twitch-kanal. Men jeg tror altså ikke lige, at jeg kommer til at gå dem alle sammen igennem, men sådan lidt af hvert. The Course, Michael Learns to Rock og Absolute Music nummer 28. Ja. Der er virkelig meget arbejde her med at rippe. Det er det godt nok.
Og ved Mundred Rislund knæpper de. I stedet for Jeopardy, så er det knæpper de. Ja, meget sjovt. Sko og top, jo, det bliver sgu lidt af hvert her. Det er virkelig nav, der kan noget. Så du kan sidde og holde øje med mig nu, fordi den har set, at der er legetøj til den. Nu vælger vi sodavand. Du skal ikke lige åbne den op. Så kunne det godt være, at det gav sodavandsbad. Det er ikke særlig behageligt. Nå, men det var så det for denne her unboxing. Og jeg kan selvfølgelig blive set på twitch.tv/slackerfromdk eller twitch.tv/slackerdj. Og som stor tak til den glade giver af alle de herligheder, så synes jeg også, at I skal gå ind på twitch.tv/krigskat og give hende en følger og se hendes stream. Hun streamer rigtig mange gode spil, og gerne lidt retro indimellem, og sådan. Så hende må jeg godt lige give det kærlighed med at give en follow. Og som altid, happy streaming, til vi ses igen. Hej hej.